Dette er Thorvald Knudsen. Thorvald Knudsen er en lokalpolitiker, som er blevet et meget stort viralt hit. Og han har også været meget i radioen og i avisen. Men Thorvald er faktisk opfundet i kommunen for at få unge til at stemme og til at komme til et spændende møde med politikere. Ja, her ser vi holdet bag Thorvald Knudsen. Kan I sige mig, hvem er ham der Thorvald egentlig, og hvor kommer han fra? Jo, det er meget skægt. Han har jo nærmest fået sådan sit eget liv, selvom han er en fiktiv person. Fiktiv? Sig mig engang, hvad fanden vil I af hende? Altså, vi valgte dengang at kigge på hinanden, trække vejret dybt og slippe Thorvald løs, selvom han er en lidt provokerende løgn. Det er kraftedeme dig og løgn. Du skal i fængsel. Ja, det var der faktisk også en, der skrev på Ekstrabladets side, efter de havde afsløret Thorvald. Ja, skulle i fængsel i hele banden. I har ødelagt min valgkampagne. Thorvald, vil du ikke gerne være stille lidt? Vi vil så gerne vinde den her initiativpris. Hvad for noget? En pris? Ja, den bliver uddelt til KFF's fest i Øksnerhallen. Du må også gerne. En kommunal amorfest. Så stopper det. Luk den fest.